hyggelig bar. Der er forskellige arrangementer med live musik og stand-up, godt sortiment, god øl, god musik, og det er bare altid en god aften, når man er her med vennerne. Revens Bar er super hyggelig og lidt mere anderledes end mange barer. Det har mange brætspil og Playstation for eksempel og sådan noget, så man har lidt mere sådan en afslappet, sådan chill miljø.